Du skal ikke spørge, om din ven har ret eller uret. Han er din ven, så har han ret. Færdig! I flæber. I det grædende kompagni, den hulkende hær. Latterlige idioter. I hader krigen. I siger nej til den. I er imod den. I er dens uskyldige ofre. Gud er I ej. Denne krig er jeres lykke. Denne krig er en velsignelse. Denne krig er venskabets krig, ja. Den udkæmpes for venskabet, for kærligheden, for at skille forerne fra bukkene, så I kan være sammen med dem, der er jeres venner, og holde dem, der er jeres fjender væk. Hjemme venter jeres mor. Eller er det jeres kæreste? Eller er det et fedt, hva'? Mor, kæreste, søster, luder. Hende tænker I på. Hende flyder jeres tårer imod om natten, og I synes, det er så uretfærdigt, at I skal ende jeres dage her. Så åbner I jeres øjnes floder, og det salte vand og det slimede snot, det flyder. Det flyder mod deres skød. Det flyder et med sovsen fra deres skød. Den suppe, I blev født i, den honning, I søger tilbage til igen og igen. Det bliver en stor sø af hulk og snot og fødsel og blod og sved og liderlighed.